Velkommen til en fortælling om livet som pårørende. Jeg håber, I har haft en god pause. Det er jo i pausen, at tingene sker. Det er der, hvor brikkerne så småt begynder at falde på plads i det store puslespil, som I skal til at lægge, fordi jeres livsvilkår er ændret ganske drastisk. Jeg vil prøve at fortælle, hvordan jeg igennem rigtig mange år, faktisk siden 2004, faktisk har forsøgt og også til dels formået at gøre det ubærlige bæredygtigt. Vi har faktisk haft et rigtig godt liv, selvom vi har haft visse udfordringer, kan man sige. Og det gælder jo selvfølgelig ikke mindst den pårørende. Planen er, at jeg vil præsentere mig selv. Så vil jeg fortælle lidt om, hvordan det var at være indlagt i forhold til pludselig at komme hjem og skulle bo. Vores almindelige dagligliv og nogle mestringsstrategier. Og vi starter med at se 7 minutter fra den film, I formodentlig alle sammen har fået, som vi deltog i 2009. Fordi så kan I ligesom se, hvad der legitimerer, at jeg fortæller jer noget om, hvordan man overlever som pårørende. I kan se lidt om vores situation. Onsdag den 25.2.2004. Klokken 00. Lone råber fra badeværelset, kan ikke få luft, er kridhvid i ansigtet og meget bange. Det er kommet som et anfald. Ringer efter vagtlæge. Lægen kommer, undersøger og rekvirerer en ambulance. Klokken 01.00. Blå blink til ride. Ankommer til 2.14.3. Intensiv medicinsk hjerteafdeling. Får en briefing af personalet. Hilser på Lone, som er ved godt mod og virker tryg, booker ind på patienthotellet. Bliver løbende holdt orienteret og holdt ajour. Det ser slet ikke godt ud. Jamen, der skete det, at Lone havde en defekt hjerteklap. Og hun skulle opereres, og vi fik besked på, at vi godt kunne gå over og sove. Vi havde lejet os ind over på patienthotellet. Og det gjorde vi så, og så ringede de klokken 1 om natten, at Lones hjerte var gået i stå igen, og at hun var røget på operationsbordet, og at hun havde fået ekstern hjertemassage hele vejen derop. Det havde taget 7 minutter, inden de havde kunne gøre noget ved det, og at de 7 minutter, det er sådan set det, der har givet Lone hendes hjerneskade, fordi hun kom til at mangle ilt. Jo, det kan vi da. Ja, jeg ved ikke, om det står for meget. Fra starten så havde jeg ikke overvejet andet, end at Lone hun skulle selvfølgelig hjem. Også selvom at de alle sammen sagde, at det skal ikke regne med. Det kan ikke lade sig gøre. Så beslutningen blev faktisk taget på et ret tidligt tidspunkt. Ikke 100% selvfølgelig. Men den blev bekræftet af, at jeg læste jo selvfølgelig en masse. Blandt andet havde jeg læst, at noget af det, at man oplevede med hjerneskader, det var, at de mistede empati, evnen til at føle med andre mennesker. Og der var jeg helt klar på, at hvis det var tilfældet med Lone, jamen så kunne det nok ikke lade sig gøre, fordi det er meget vigtigt at kunne sætte sig ind i, hvordan andre mennesker har det. Så da Lone hun havde ligget op i Slagelse i nogle dage, et stykke tid faktisk efter hun var vågnet, så når jeg kom derop, så blev jeg altid bedt om at gå ud og se, hvad de skulle have til middag. Og så kunne jeg komme tilbage og fortælle, at nu skulle de have frikadeller for eksempel. Og så en dag, så sagde hun til mig, jamen, skal vi have frikadeller? Jamen, hvad så med, nu kalder jeg ham Ali, for jeg kan ikke huske, hvad han hed, men der lå en af anden etnisk herkomst, en dansk, altså en muslim. Og hun var bekymret for den her muslim, fordi det var frikadeller, det var jo grisekød, og det må han jo ikke få. Og så kunne jeg sige til mig selv, jamen, okay, altså, hvis hun kan bekymre sig om Ali kan få noget at spise, fordi han er muslim, så er empatien i hvert fald ikke rød. Så er vi ikke kommet et langt skridt hen ad vejen. Velbekomme. Tak for det. Tirsdag den 19.10.2004.
Du landede på Lyshøj for første gang i 8 måneder kl. 16.15. Vi trillede dig ind gennem hoveddøren, flaget var oppe, Mathias var hjemme, og der var nybagte tykke pandekager. Du viste Dorte rundt i huset og fandt en trøje i skabet, som vi havde let efter længe. Det var dejligt og rigtig hyggeligt. Efter en god times tid kom du igen ombord i bussen og kørte tilbage til kurhus. Du glæder dig forståeligt nok til det nye kapitel, der starter, når du flytter hjem. Vi gør et stort nummer ud af, at eller jeg siger, at hverdagen, mest af alt holder jeg af hverdagen. Det er et citat fra Dan Turell, men jeg mener det faktisk, og det har jeg sådan set altid ment. Og vi kører meget på ro og regelmæssighed. Det vil sige, at jeg stopper hver morgen klokken 7:30, vækker jeg Lone, og forventer hende i sengen. Og vi siger godmorgen, og vi mobiliserer lidt, og vi finder tøj frem til dagen, og så kører jeg ellers på arbejde, og så kommer hjemmeplejen. Jeg kan slet ikke have, at der er nogen, der siger, at det er en tragedie. Det var noget af det første, jeg fik at vide. Det var, at det, der var sket for os, det var en tragedie. I mit hoved er en tragedie en sørgelig historie. Og det kan man selvfølgelig et langt stykke hen ad vejen sige, at det er det. Men det er også en sørgelig historie med en sørgelig slutning. Og det køber jeg ikke, fordi det har man altså lidt selv ansvaret for. Det er det her med, det er ikke hvordan man har det, det er hvordan man tager det. Jeg skal fortælle om, hvordan det er at være pårørende til en hjerneskade, som det er i vores tilfælde, så plejer jeg at sige, at jeg har 2 fuldtidsjob. Jeg har 1, hvor jeg får løn. Til gengæld har jeg fri en gang imellem. Og så har jeg et andet fuldtidsjob, hvor jeg ikke får løn. Til gengæld har jeg aldrig fri. Men jeg vil ikke undvære det. Fordi jeg synes, at det er meget meningsfyldt, det jeg går og gør. Og jeg tror lidt, det handler om, at man skal prøve at finde mening i det, man gør, og de beslutninger, man tager. Det er vigtigt at finde mening, at det skal være meningsfuldt, det man gør. Fordi hvis det er meningsfuldt, så er det nok også det rigtige at gøre. Det var filmen. Den er lidt lyserød, vil jeg sige. Men den siger meget godt lidt om, hvordan vi bor og hvordan vi klarer os i det daglige. Lone startede på Hammel. Det er ikke så godt, at man har brug for Hammel, men det er godt, at Hammel er der, når man har brug for det. Hun kunne absolut ingenting, da hun kom til Hammel. Hun var meget svært skadet. 5 måneder på Hammel, det rettede op på en hel del af de skader. Og efter 5 måneder og en 50 års fødselsdag, så blev Lone flyttet til kurhus, hvor hun også var indlagt i et, så vidt jeg husker, et halvt års tid, og derefter kørte som dagpatient i et helt år derefter. På kurhus fortsatte træningen, og hun fik en elkørestol, som hun startede med en joypad, men det endte med en joystick til sidst. Og hun blev bedre, helt sikkert. Og hun fik mod på nogle flere ting. Og hun begyndte for eksempel at male, hvad hun egentlig aldrig havde gjort før.
Billedet i midten er fra første gang, hun var hjemme. Og det var en rigtig stor dag. Så blev huset bygget om, inden hun skulle flytte hjem, eller faktisk efter, noget af det foregik faktisk efter hun var flyttet hjem. Men det meste af det foregik der heldigvis, imens hun stadigvæk kørte til kurhus og kunne få et bad hver dag. Ombygningen var rimelig omfattende. Vi fik bygget et badeværelse på 17 kvadratmeter, og alle de andre rum, køkken og stue, og det blev endevendt. Der var ikke meget, der ikke var berørt af den her ombygning. Det endte med et pantebrev i huset på godt 700.000. Det var den værdiforøgelse, skat satte. Det var dengang, 2005. Det har jo ændret sig noget siden, men pantebrevet står der stadigvæk og forfalder først til betaling ved ejerskifte. Det var en omfattende ombygning. Badeværelse, stort badeværelse, så der var plads til to hjælpere, kørestol og lifter og hvad der nu måtte være. Køkkenet blev lavet om, indkørslen blev lavet om, vi fik lagt fliser hele vejen rundt om huset, og der blev virkelig gået til den. Og så holdt vi selvfølgelig rejsegilde. Man skal fejre de ting, der er at fejre jo. Så det gjorde vi selvfølgelig. Det var rigtig godt. Så blev jeg nødt til at tage et kørekort, fordi vi skulle jo også kunne komme nogle steder, og derfor så fik vi en handicapbil. Eller fik og fik. Vi søgte om det, og vi fik det, der hedder en trivselsbil. Det er ikke så nemt at få i vore dage, men vi var heldige dengang, for der var det stadigvæk i kommunerne, den gamle Korsør Kommune. Det var først i 2007, det blev lagt sammen, og inden da var det lidt nemmere med alting, fordi der kendte man jo mange gange de mennesker, der sad på de forskellige kontorer, eller i hvert fald kunne man gå ned og sige goddag, jeg hedder Ole, og det er mig, der passer Lone. Og så kunne vi få mange ting igennem på den måde. Men vi var meget glade for vores bil. Vi er fuldt rundt, og den har vi haft enorm glæde af. Vi er faktisk på nummer 2 nu, fordi efter 72 måneder, hvor der kører et sideløbende lån, sådan så at Lone betaler ca. 1000 kroner om måneden, og resten, det skal vi ikke spekulere på. Så når de 6 år er gået, så er bilen hendes, og hun har ret til at søge om at få en ny. Så det er en meget billig bil, og fuldstændig uundværlig. Vi kunne jo ikke komme nogen steder, hvis ikke vi havde den mulighed der. Så kan man få et parkeringskort. Handicapparkeringskort, det giver nogle rettigheder. Eller få igen. Det koster lige godt 400 kroner, men så holder det også i 10 år. Det giver faktisk ret til at smide bilen de mest utrolige steder. Og hvis det er under de generelle regler, byerne kører efter, og det gør rigtig mange byer, så er det faktisk sådan, at man kan parkere gratis i alle de byer, der kører efter de generelle regler, og det gælder også mange sygehusparkeringspladser faktisk, som kører under de kommunale regler. Og der parkerer man simpelthen gratis og tidsubestemt. Lige så snart det er en forlænget, altså med 2 timers parkering, så kan man holde der lige så længe man gider. Man behøver ikke at passe på tiderne. Og jeg har erfaring for, at hvis det blå skilt ligger i forgrunden, så er der ikke nogen, der gaver af, at man kører op på fortog og læser af, for eksempel, og holder mærkelige steder. Vi har endnu aldrig prøvet at få en bøde. Det her, det er en lidt gammel en, fordi hvis ikke man kører efter de generelle regler, så er der altså forskellige regler i de forskellige kommuner. Og det kan være, at man, som der står her, kan parkere i 15 minutter på steder med parkeringsforbud, eller en time, hvor der er 30 minutter. Altså det kan være meget forskelligt, det skal man lige være lidt opmærksom på. Man kan også få en brobis handicap. Det giver 25% på alle ture over broerne, hvor brobisen den virker. Og det er da bestemt værd at tage med. Så er der medicinen. Så længe man er indlagt, så er der mange ting, der er nemme, fordi at der er nogen, der sørger for, at de får noget at spise, og der er nogen, der sørger for, at de får den rigtige medicin, og de får den rigtige træning. Lige så snart man kommer hjem, så skal man altså til at holde øje med den medicin der. Man kan selvfølgelig få hjemmesygeplejersken til det, men det er
et langt stykke hen ad vejen rigtig godt selv at holde lidt styr på det. Fordi det skifter lidt, og der er mange, lige pludselig mange kokke indover, så man skal sådan holde lidt øje med, at de ikke får for meget, og at det er de rigtige mængder. Og jeg siger, det er jo ikke det samme på billedet til venstre, som på det til højre, og det er selvfølgelig, fordi der undervejs bliver lavet om på nogle ting. Og jeg har valgt selv at pakke. Jeg sidder simpelthen hver søndag og pakker, sådan så jeg er sikker på, at det er de rigtige ting, der kommer i de rigtige æsker. Så findes der en masse apps, der er rigtig, rigtig smarte. Og I behøver ikke at sidde og skrive en hel masse ned, for I får adgang til både den her video og en masse andre ting til sidst. Så skal jeg nok lige give jer en adresse, I kan finde det på. Gabapentin, som var de gule lange fra før, der kan man risikere fejldosering, og det skete faktisk for Lone. Hun fik simpelthen nyreschok, fordi hun fik for mange, og det var noget med en læge, der ikke lige tjekkede op på, hvad hun ellers fik. Så røg hun, det var i 2011, der røg hun på intensiv, og bagefter fandt jeg ud af, at 70% af dem, der får choknyre, de dør. 20% de får men, og kun 10% kommer igennem det uden men, og Lone var så heldigvis en af de sidste. Hun kom hjem efter at have været indlagt hele december måned 2011, lille juleaften. Men det blev en meget stille juleaften, vil jeg sige, for hun var jo selvfølgelig enormt træt. Men hun overlevede. Så på et andet tidspunkt, der begyndte hun at hoste. Og jeg gik på apoteket og spurgte, hvad gør man? Hun har en hård tør hoste, og det kunne vi godt tænke os at få noget hostestillende til. Og så fik jeg udleveret noskapin, og jeg sagde, jamen hun får blodfortyndende medicin, er det noget problem? Overhovedet ikke, sagde de på apoteket, hvor de burde have forstand på det. Hernede står der så i den gule, som jeg har sat, at noskapin kan øge virkningen af varfarin gennem hæmning af nogle ting. Og varfarin, det er lige præcis blodfortyndende medicin, så der skete simpelthen det, at Lone, hendes blod, det blev i stedet for 3 gange tyndere, populært sagt, så blev det pludselig 6 gange tyndere i løbet af et par dage. Hvilket jo ville betyde, at hvis hun fik en rift i maven eller i halsen eller et eller andet sted, så ville hun ganske stille og roligt forbløde af det, eller kunne i hvert fald gøre det. Det fik de ikke ret meget ros for på apoteket, skal jeg helst at sige. Men jeg fandt jo ud af det ved, at vi selv måler INR en gang om ugen, så på den måde, der opdagede vi det. Hvis man får målt sin INR hos lægen, så er det hver 6. uge, og der er det jo ikke sikkert, at vi havde opdaget det før. Der var gået de 6 uger, og så kunne hun faktisk have været død inden da. Så hold øje, nu ser det sådan her ud. Det gør det, fordi at Lone ikke får de små blå mere, som man kan se. Hun har smerter, som hun får på det her tidspunkt, noget tradolan. Hun har rygsmerter, formodentlig på grund af sammenfald i ryggen, går vi ud fra i hvert fald. Så ligger der en sprøjt ved siden af, og det er fordi hun på det her tidspunkt er kommet over på noget fragmin, fordi hun fik konstateret dobbeltsidig lungekræft i 2016, januar 2016. Så hun er kommet i behandling, og det får man altså nogle andre ting for. Og det bliver så igen ændret. Og det skal man altså hele tiden holde øje med, og man skal selv gøre det. Der er ikke nogen, der gør det for en. Jo, det er der selvfølgelig. Men det er godt at holde øje med dem. Jeg kan ikke tage det mere. Jeg laver bare mad og mad og mad. Det er jo ikke helt sandt. Du gør det også rent og vasker og stopper og stryger. Ja, tak skal du have. Så længe de er indlagt, så er der nogen, der gør næsten alt, var jeg lige ved at sige. Men i hvert fald er der meget hjælp at hente alle vejen, og der er en frygtelig masse mennesker, der meget gerne vil hjælpe. Og det er sådan rimelig koordineret. Det der sker, når en, i det her tilfælde, kørestolsbruger, handicappet kørestolsbruger flytter hjem, så er der altså en hel del, der skal holde styr på. Hjempleje, dag, aften, nat, pensionssag, forsikringssager, sagsbehandler omkring paragraf 100 og visitationer af forskellige ting, hjælpemidler for eksempel, måling af INR, APV, pludselig så er hjemmet jo blevet en arbejdsplads, og der skal laves arbejdspladsvurdering. Der er alle hånd af hjælpemidler, og man kan virkelig få mange. Man kan også selv finde på nogen, der er rigtig gode. Der skal måske bygges om og bygges til og fjernes noget og sættes noget på. Man skal ind og prøve en bil, og man skal søge om ledsagerordning, og man skal holde kontakt til egen læge, til forskellige speciallæger.
Der bliver sendt henvisninger hid og dider, man futter rundt i sin nye bil. Fysioterapeut, der er vedligeholdende træning 2 gange om ugen. Herhjemme faktisk har vi fået bevilget. Der er en baklofenpumpe, som er indopereret, som skal fyldes en gang hver halve år. Der er tandlægebesøg, der er frisørbesøg, der er en fodterapeut, der er optiker, der er alt, hvad der ellers måtte dukke op. Og der dukkede så noget op for vores vedkommende. Og det er så en af grundene til, at I må nøjes med den her video i dag. Men inden da skal vi lige høre om paragraf 100. Den har vi haft rigtig meget glæde af. Og den har I sikkert hørt om. Det her med, at man kan få dækket merudgifter ved handicap. Og det skal man tage helt bogstaveligt. Altså, hvilke udgifter har man, fordi at der er kommet en handicappet hjem og bo? Og de udgifter, det kan for eksempel være frisøren. Ikke frisøren som sådan, fordi det havde man nok kørt til alligevel, men turen til frisøren. Man kører til Pinsekoppen sammen på Fyn. Man kører til handicaprydning måske. I 15 var der valg, så der kører man også lidt, og man skal til tandlæge. Man skal måske til en kunstudstilling, man skal måske til en familiefest. Man skal ud og handle langt væk fra hjemmet. Planteskole, eller hvad det nu kan være. Alle de kørsler, der er, hvor jeg kører bilen, og Lone er med som passager, de ryger på. Og man skal selvfølgelig også hjem igen, så frisøren er godt nok kun 2 kilometer, men det er så 4 kilometer, når man kører hjem. Og det giver så i det her tilfælde 8 kroner og 20 øre til vores paragraf 100 regneark. Fordi jeg laver det i et regneark. Og når jeg gør det, så tager jeg også vores fastnettelefon med, fordi den har vi kun, fordi Lone har et nødkald. 6 gange fodterapeut, fordi at der er ikke nogen, der vil pille ved hendes fødder. Det vil hjemplejen simpelthen ikke. Ejendomsværdiskatten er også sat op, fordi vores hus blev så pludselig mere værd, og den værdi, der er kommet oveni, den betaler vi skat af, og det er jo noget, vi gør, fordi Lone har et handicap. Så bruger vi nogle vinylhalser, stødepudssalve, bla bla bla, vi har udgifter til medicin, og ekstra varmeudgift, fordi vi kører med 22 grader, der spurgte jeg den lokale forsyning, det giver 10% oveni, og det er cirka de her penge. Vi bruger nogle bestemte svampe, og altså alt, hvad man overhovedet kan komme på. Vinduespusser er det, man kalder en håndsrækning, så det kan man også skrive på. Og der er faktisk kommet græsslåning på senere, den har jeg bare ikke fået med, for den kom først på sidste år. Det giver faktisk Lone udgifter i alt i 15. Og det er så den, man skønner, at fortsætter i 16 på 25.413 kroner. Hvoraf de næsten 9.000, det er kørsel, og så diverse posterne, de løber altså op. Det betyder, at Lone får sin pension, som udgør ca. 12.000 kroner, og oveni får hun 2.700 skattefrit. Så hun har lige knap 15.000 netto om måneden. Og det er jo ikke så ringe endda, kan man sige. Det kan vi godt leve af. Paragraf 100 findes selvfølgelig også, ikke som specielt i en app, men der er en, der hedder Patienthåndbogen, og der kan man læse alt muligt om for eksempel paragraf 100. Man søger simpelthen på paragraf 100, så kommer man ind, og hvordan kan man få tilskud, og hvor står det henne, og den er rigtig god. Så kan man altid finde svar på sine spørgsmål. Rutiner er gode, rigtig gode, fordi at det giver lidt overskud til måske at tænke på noget andet, når man ved, at tingene de bare kører derudad. Og Lone har jo selvfølgelig hjemmepleje rigtig mange gange i løbet af en dag, fordi jeg har mit fuldtidsarbejde at passe. Og det er simpelthen sat på schema. Så det kører derudad. Og det har kørt i rigtig, rigtig mange år faktisk. 10 år har det kørt sådan her, mere eller mindre, med nogle små justeringer. Så det har kørt rigtig godt. Og vi har haft 10 rigtig gode år. Lone er så velfungerende, så hun kan køre ud i køleskabet og hente den frokost, jeg har smurt til hende, som står derude. Den henter hun ind ved bordet sammen med noget dansk vand. Og så kan hun godt selv tage frokost, og så kommer hjemmeplejen så og lægger hende til hvil og tager hende op igen. Det er hendes kommandocentral, fjernbetjeninger,
hun lærte at skrive sms'er efter skaden, så kognitivt kan hun da godt følge med i hvert fald. Så har hun et fjernsyn ude ved hoveddøren, så hun kan se, hvem der dukker op, så hun ikke lukker hvem som helst ind. Så det er vældigt. Og så rent lavpraktisk, så har hun kun førligheden i venstre hånd, og den er ikke 100%. Så elastikker, altså postelastikker, det har vi simpelthen alle vejen. De er kanon gode, fordi så kan man meget bedre holde fast på tingene. Og andre lavpraktiske ting. En tomatkniv fra Fiskers, sælger de i Føtex Bilka til ikke ret mange penge. Den udmærker sig ved at være rigtig, rigtig god, ligesom en grillkniv. Til gengæld er der ingen spids på. Den kan faktisk skære tomater i skiver. Der er en pølsetang, jeg har købt i for ingen penge i en eller anden rodkasse og sat to stykker gummi på, fordi så kan den bruges til at nå langt på bordet, hvis man skal have avisen på modsat side. Der er noget selvklæbende dykem, så man kan købe ruller, så tingene de står fast, tallerkener for eksempel. Og det her, det er, ja, det er noget nede fra en tandlæge, og så er det noget fra et tørrestativ til en campingvogn. Man kan sætte en klud på her, så man får en hagesmæk, og den er faktisk så stor og så grov, så det er noget, man selv kan klare. Inde i soveværelset, der har Lone et ur, der viser klokken op i loftet, når det er mørkt, fordi så kan hun holde øje med, når de kommer for at vinde inden klokken 2 og klokken 5, så kan hun holde øje med, er de der lige ved at være der, fordi nu skal jeg tisse, eller skal jeg vække Ole? Så det er rigtig godt. På badeværelset, der ved siden af toilettet, der har hun en pose til affald, og for at den ikke skal klappe sammen, så har jeg lige sat et stykke soveunderlag ind. Så kan hun sagtens selv smide noget ud med kun én hånd. Så har vi lavet sådan, eller jeg har lavet sådan en dips til hende, fordi hun sad og hang i sin kørestol, så skar jeg sådan et stykke birkefiner ud, og så sidder hun pludselig meget pænere i stolen. Så det er sådan nogle lavpraktiske ting, man kan gå og pusle med at finde ud af at gøre hverdagen nemmere. Vi har taget på ferie hver eneste år samme sted. Et fantastisk sted, der er indrettet til handicappede. Man kan simpelthen komme alle vegne i kørestol. Også ud og køre i hestevogn, som man kan se. Det er en fantastisk tur, og vi tager altid deroppe i uge 42, skolernes efterårsferie. Og er der tre overnatninger. Mere kan fruen ikke klare. Og har nogle rigtig, rigtig gode feriedage, fordi det er indrettet til det. Og så ikke mindst fordi, at de har en restaurant. Og det betyder jo så, at jeg kan få et stort glas fadøl til min mad. Lone får et glas rødvin. Og fordi jeg skal ikke ud og køre bagefter. Så det er det eneste sted i Danmark, hvor der er plejesenge fast. Og hvor de har en restaurant. Men jeg tror, at Musholm er ved at komme efter det. Det hedder Slettestrand, slettestrand.dk, og det er faktisk også et mountainbike mekka i Danmark. Så de har både de handicappede, og så har de, det er cirka halvdelen af lejlighederne, der er indrettet specielt til handicap med loftdækning, lifter og plejeseng. Og så har de derudover en masse almindelige lejligheder, hvor folk de kan booke sig ind. Det er et rigtig, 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 rigtig godt sted. Så er der det med mestringen. Det er sådan, at mestring, det er jo i virkeligheden at kunne forvalte sit eget liv. Og ens livsvilkår er jo blevet ændret ganske pludseligt og ganske meget. Og det kan man lige så godt indstille sig på, at sådan er det. Fordi jo hurtigere man finder ud af, at det er altså sådan, det er, desto nemmere bliver det at mestre det. Og mestre er i virkeligheden at tage nogle valg. Og så holde fast i de valg. Det er et spørgsmål om at holde af, holde om og holde ud, fordi det er det, det handler om simpelthen. Og man kan sagtens få et rigtig, rigtig godt liv. Altså, vi har da haft et rigtig, rigtig godt liv, faktisk med hvad vi selv opfatter som tårnhøj livskvalitet, fordi at vi har indrettet os efter de vilkår, vi havde. Vi har ikke gået og ærger os over alt det, vi ikke kunne. Vi har gået og glædet os over alt det, vi faktisk der godt er dem, der taler mest om problemer, om fejltagelser og det, der gik galt. Det er en måde at gøre det på. Man kan sætte sig hen i et hjørne og klynke og synes, det er rigtig, rigtig synd for en. Man kan også tale mest om udfordringer, om succeser og det, der går godt. Altså ligesom kigge fremad
i stedet for at kigge bagud. Vi kan ikke lave om på det, der er sket. I morgen, det er kun en mulighed. Det er lige nu, det handler om. Så det handler om at få mest muligt ud af det. Det er ligesom de to veje, man kan vælge, og man kan øve sig. Altså man kan simpelthen tvinge sig selv til at sige, at intet er så skidt, så det ikke er godt for noget. Det kræver godt nok noget øvelse til at starte med, men det falder altså mere og mere naturligt, som tiden går, at man er i stand til at se tingene som udfordringer, få nogle succeser, koncentrere sig om det, der går godt, og så lade det, der ikke kan lade sig gøre, og det, der gik skidt, hvile. Det kan vi alligevel ikke gøre noget ved. Der findes nogle rigtig gode steder, hvor man kan kigge ind. Socialstyrelsens side her er rigtig godt, fordi der er noget, der hedder hjerneskadekoordinatorer. Og klikker man på den, så kan man komme på voksenområdet. Og så kan man finde sin kommune. Hvis nu man siger, at man bor i Region Sjælland, så kan man se her, der er en masse forskellige. Der er for eksempel Jette Granlev i Faxe. Jette, hun er, nu, jeg kender Jette, fordi det var faktisk hende, der startede også op i Korsør. Hun er ergoterapeut og uddannelse. Sådan en hjerneskadekoordinator kan for så vidt også godt bare være en helt almindelig HK'er, eller en logoped, eller alt muligt. Men det er sådan set ikke afgørende. Det, der er afgørende, det er, at det er dem, man kan få fat i, og så kan man få at vide, hvor man skal henvende sig, hvis man har et bestemt problem. Eller hvis der er noget, man gerne vil. Så er det dem, der ligesom står for at finde ud af, hvordan gør vi det? Og måske indkalder til nogle møder, og det er i hvert fald dem, der er udfarende kræfte, kan være det. Nogle af dem er kanon gode, så måske er man heldig at bo i en kommune, hvor de er kanon gode. Det kan så man den hjernes, hjemmeside, der hedder Hjernekassen, den ligger samme sted, og I kan se, det er lidt det samme, hvor vi har hjerneskadekoordinatorerne og alt det der. Det er samme hjemmeside, men det er fordi, de blev slået sammen på et tidspunkt. Der er en masse viden at hente på den her side. Den er så er der et sted, man kan gå hen, hvis man mangler råd. Fordi at vi har DUKH, og det er også et kanon godt sted. Og efterhånden så er det blevet kæmpestort. De er selvejende, men det er under staten. Og de giver rådgivning både til private, men også til kommuner. Og der er en masse at hente om alt muligt, og de skriver faktisk. Nu kigger jeg hernede, så er der en lovguide af mereudgifter til børn, og det er faktisk i et sprog, så almindelige mennesker godt kan forstå det. Og man kan abonnere på de her, så man får dem som en mail en gang imellem. Der er hjælp til selvhjælp, alt muligt. Man kan mereudgifter til voksne for eksempel, hvis vi klikker på den, så kan man gå ind, og så får man altså at vide. Der er nogen, der har stillet spørgsmål, der kommer svar, man kan ringe til dem, man kan aftale en konsultation. Der er virkelig, virkelig hjælp at hente, altså selvhjælp, hvis man gerne vil vide nogle ting. Den findes selvfølgelig også som en app. DUKH.dk. Den kan man finde og have på sin smartphone eller tablet, så kan man altid have adgang til den. Og man kan gå ind her, se praksisnyt nummer 29 om begrebet nødvendige mereudgifter, og så kan man gå ind og læse om det. Det er meget vigtigt, der bliver sat ord på. Det er derfor, pauserne er så vigtige, fordi at det er meget nemmere at forholde sig til noget, der er kommet ud gennem munden. Jeg havde lidt svært ved det i starten, fordi jeg synes, jeg var meget forvirret. Og det tumlede rundt om i mit hoved. Men så pludselig stødte jeg tilfældigt på et interview med Ole A. Busk i oktober 2004 i en avis, som hed, der er ikke plads til to syge mennesker i en familie. Og den satte en masse på plads for mig. Fordi at jeg synes, det var nogle kloge ting, han sagde. Jeg har taget et par citater, som nogle af jer formodentlig godt kan genkende til. Men der var det ligesom, der blev sat ord på hvordan jeg gik og havde det. Og det har jeg haft meget glæde af. Og det er jo sådan forholdsvis enkelt, kan man sige. Men det er for mig, det her er det rigtige. Det der med, at det handler om at være en god kammerat. Jeg er sikker på, at Lone, hun havde gjort nøjagtigt det samme for mig, som jeg gør for hende. Det er enormt meningsfyldt, det jeg gør. Og det har jeg prøvet hele vejen igennem, at prøve, at de ting, jeg gør, det skal være meningsfyldt. Så er jeg ligeglad med, hvad de andre tror og synes og mener. Jeg prøver at gøre det, der er meningsfyldt.
igen det her med at kunne acceptere, at jamen, sådan er tingene, og det, du kan ikke lave om på dem, så kan du lige så godt få det bedste ud af det. Og det er smadret svært lige i starten, men man kan øve sig og blive bedre. Og det er hårdt at være pårørende. Det er noget med at have 2 fuldtidsjob. Men så længe man gør det, man synes, der er meningsfyldt, så bliver det jo aldrig belastende på den måde. Og der er masser af hjælp at hente. Der er utrolig mange flinke folk rundt omkring. Og det igen, der er en masse ting, vi ikke kan. Men der er så til gengæld også nogle ting, vi kan. Altså, vi har fået bil, vi kan futte rundt, hvor vi har lyst. Vi har et godt sted, vi bor, smadret privilegeret med nær ved skov og strand. Og, altså, man kan jo få en masse af ting at glæde sig over. Og jeg plejer at sige det på den måde, at der er ligesom 3 facetter i det her. Der er Lones liv, altså dit liv. Der er selvfølgelig mit liv, som også skal fungere. Både Lones liv som handicappet skal fungere, og mit liv som fuldtidsarbejdende skal selvfølgelig fungere. Og så har vi vores fælles liv. De 2 liv skal fungere sammen. Og hvis man har det, kan få det til det, så har vi altså livskvalitet. Og det kan altså godt lade sig gøre. Men selvfølgelig kræver det arbejde, planlægning. Og så bruger jeg rigtig meget ros. Den her har jeg skrevet til hjemmeplejen. Det er en mail til hjemmeplejen op i Jammerbugt, fordi når man tager på ferie derop, så kontakter man visitator per mail, har jeg altid gjort, i Slagelse Kommune. Og siger, nu skal vi derop de og de dage, og så kontakter de Jammerbugt. Så kontakter jeg efterfølgende Jammerbugt og siger, nu kommer vi, og sådan og sådan og sådan, og så snakker vi om det, og så står de der lige på dutten. Kl. 2 og kl. 5 kommer der nogen og vender Lone, og det har der gjort alle de 10-11 gange, er det efterhånden blevet til, vi har været deroppe. Og de er smadret søde, og det fungerer bare. Og det skal de selvfølgelig overhovedet for. Det har jeg gjort hvert år, så de er ikke i tvivl om, når vi kommer, hvem vi er i hvert fald. Hjemmeplejen i Korsør har virket helt exceptionelt godt. Vi har rigtig, rigtig godt samarbejde med dem også. De har for eksempel fået Lone op og ud af køjen mandag morgen. 100 gange i streg, så var hun til foredrag op i Slagelse, hvor hun skulle afsted kl. 9 om morgenen. Ikke en eneste gang svigtede de, selvom det var mandag. Og det skal selvfølgelig fejres, så jeg fik opsnuset, at de skulle have sådan et fællesmøde, og så bestilte jeg en stor kagedame, som de fik til det her møde, fordi at de har gjort et kanon godt stykke arbejde, og de siger så selvfølgelig bare, jamen vi gør jo bare vores arbejde. Jo, siger jeg så til dem, men det kan man gøre på mange måder, og de gør det altså på den gode måde. Jeg bruger den her model. Den er meget enkel. Der er den grønne, hvor tingene er i flow, hvor det bare fungerer det hele, og solen skinner hver dag, var jeg lige ved at sige. Det er dejligt vejr, der er styr på det. Så er der den gule, det er der, når noget ikke er helt godt. Der er et eller andet, der gnaver, og jeg har faktisk i de sidste dage haft en, der gnavede. Fordi for længe siden lavede jeg en aftale med kurhus om, at jeg skulle opholde foredrag for pårørende, eller et oplæg for pårørende om, hvordan man overlever som pårørende. Og den er lavet før min nuværende livsvilkår. Så jeg har gået sådan, og hvad gør du? Jeg kunne mærke den gnave. Så derfor satte jeg mig ned og lavede en plan B. Hvis nu plan A, som var, at jeg skulle komme på søndag, ikke virker, så har vi en plan B, som kan sættes i værk. Det er selvfølgelig ikke nær så godt. Men på den måde får jeg det lidt ud af systemet, altså jeg kan falde til ro igen og komme op i det grønne område, hvor tingene er på plads, og der er styr på det. Hvis jeg ryger ned i det røde område, så er det jeg er så langt ned, så skal jeg have hjælp. Og det har 7-9-13 ikke været nødvendigt endnu, men jeg kan ikke garantere, at det ikke bliver det i morgen. Så det er simpelthen den meget enkle model, jeg bruger. Hvis der er noget, der gnaver, find ud af, hvad det er, der gnaver, og gør noget ved det. Så derfor sidder jeg nu og laver den her video til på søndag. For hvis nu jeg ikke når derop på søndag. Jeg føler mig som en heldig mand, faktisk. Og det gør jeg for så vidt stadigvæk. Og jeg har skrevet en hel masse ting ned, som jeg har liggende på min mobiltelefon. Så i sorte stunder, og dem er der helt sikkert også nogle af, så tager jeg den her frem. Fordi at så kan jeg sige til mig selv, ah ja, okay, det ser sort ud lige nu, men
det skal nok gå, og sådan og sådan, og så kan vi lige forvente den, sådan så det bliver lidt positivt igen. For lykke, det er simpelthen, at det du tænker, det du siger, og det du gør, det skal være i harmoni. Og hvis det er det, så kan man se sig ind i spejlet, og så kan man sige, at det du går og gør, det er i orden. Og hvis man gør det, og det i øvrigt er meningsfyldt, jamen så får man altså ro i maven, så kan man sætte noget ind på den indre betalingsbalance, som er helt vildt. Man får rigtig, rigtig meget ud af at gøre noget, gøre det rigtigt, gøre det meningsfuldt. Og det får man faktisk rigtig, rigtig meget ud af. Altså, jeg tror nok, at Grete, hun kalder det livets trumfkort. Den har jeg aldrig forstået, men hvad hun mener med det. Men jeg kan i hvert fald sige, at for mig der virker det på den måde, at når jeg gør det rigtigt, når jeg gør det meningsfuldt, så får jeg ligesom noget på kontoen, jeg kan trække på til dårlige tider. Og jeg gør meget, jeg prøver virkelig på at sige det, jeg tænker, og gøre det, jeg siger. Fordi at så har jeg ligesom opdaget, at så kører det bedst for mig. Og det er ikke mig ved siden af, det er Gandhi, fordi det er angiveligt ham, der har sagt sådan her. Jeg sørger for at få mine frikvarterer. Jeg har en kajak, jeg ligger og futter rundt i, og har gjort lige siden 2004. Faktisk også det år, hvor Lone hun fik sin hjerneskade i februar. Og det billede deroppe, det er fra sommeren 2004, hvor vi sejlede ud, mig og en marker, ud til langt ude på en svensk sø, på en ø, hvor der absolut ikke var mobildækning eller noget som helst andet. Og det var hårdt faktisk at være væk i 4 nætter, mens Lone lå på Hamel. Men det har jeg gjort hvert år, taget afsted hver sommer, 4 overnatninger. I kajakken har det været i rigtig mange år, og så i de senere år, der har vi lagt noget ovenpå. Og jeg har haft rigtig meget glæde af den der kajak der, fordi den kan jeg også bruge herhjemme. Så er jeg ude at sejle med lille Dan et par gange. Og jeg har en Morris, jeg ligger og futter lidt rundt i, skruer lidt på. Og så her for et par år siden, der købte jeg et skib. Det vil jeg. Altså jeg har sejlet rigtig meget før, og nu vil jeg altså ud at sejle igen. Og skibene koster nærmest ingen penge nu om stunder. Så jeg købte mig en lille Solus. Og igen det her med, det vil jeg. Hvordan kan det lade sig gøre? Så har jeg fået skravet nogle fritid sammen. Altså mødt tidligt på skolen, været der et par timer, kunne tage hjem kl. 11 for eksempel, og jeg ved, at hjemplejen er der om morgenen, og jeg har fra 11 til 5 for eksempel, så kan jeg faktisk godt nå nogle gode sejlture. Så jeg har været solo rundt om Agersø, solo rundt om Sprogø og solo rundt om Musholm, og det er sådan nogle 5-6 timers sejlture her i sidste sæson. Og det allersidste, den har jeg ikke engang fået et billede af, det er sidste efterår, fik jeg en mountainbike, købte jeg en mountainbike op på Slettestrand til halv pris og tog med hjem og har fundet ud af, at det er godt nok sjovt. Så jeg kan nå at køre en tur på mountainbike ned til stranden, hen langs stranden, ud i skoven, rundt i skoven, tilbage igen, vask cyklen, sæt den tilbage på en time. Og så har jeg kørt 10 km. Og det er jo, jeg synes det er smadret sjovt. Og det er jo god motion, jeg får frisk luft, og jeg skal hele tiden sige, at man kan ikke tænke på så meget andet, når man ligger og futter rundt ude i skoven, så det er også et rigtig godt bræk. Og pointen her er jo ikke, at alle mennesker skal sejle rundt i kajak og køre på mountainbike. Pointen er, at man skal finde ud af, hvor ens oase er. Jeg cykler frem og tilbage til arbejde, det er også en oase. Og man behøver faktisk ikke ret lang tid, man skal bare man skal være opmærksom på det, og så sørge for at få de der bræk. Det kan være at gå til bridge, eller bingo for den sags skyld, spille golf, eller hvad. Det er jo fuldstændig lige meget, hvad man er. Sidde og strikke i et hjørne, læse en bog, gøre et eller andet. Man gør det for sin egen skyld. Det er vigtigt. Jeg har nogle velmente råd, og de holder stadigvæk. Grunden til, at I får denne her lille video, og ikke den fulde historie, var jeg lige ved at sige, at jeg ikke selv møder op, det er fordi, at i starten af december fik Lone, nej det passer ikke, det var 19. december faktisk, det er jo ikke i starten, der fik Lone konstateret, hun havde lungekræft i forvejen, det vidste vi, men der fik hun konstateret en tumor
der sidder og trykker på ryggraden, så hun mistede pludselig al bevægelighed i benene og blev indlagt, lå indlagt til den 2. januar, kom hjem 2. januar med det, der hedder terminaltilskud. Det vil sige, at vi har lavet vores eget lille hospice her på Lyshøj. Og jeg kan simpelthen ikke være væk det antal timer på søndag, fordi at jeg skal være her. Jeg har plejeorlov. Men de velmente råd, de holder altså stadigvæk. Jeg synes stadigvæk, at vi har den bedst mulige livskvalitet under de forhold, vi har nu. Og det er blandt andet fordi, at den holder altså stadigvæk. Fordi det gælder om at være proaktiv. Det gælder om at søge viden. Det gælder om at lægge planer. Det gælder om at tænke fremad. Det gælder om at i det hele taget prøve at være et skridt foran. Altså det næste skridt for det mulige, kan man sige. Jeg søger viden om, hvordan får vi en loftlift. Jeg søger viden om, hvilken medicin findes der. Hvordan fungerer palliativ team. Alle de ting, der prøver jeg at søge viden om. Jeg tænker fremad, hvad skal vi i morgen? Hvad sker der på fredag? Hvordan får vi ordnet det? Hvordan får vi klaret det? Og jeg er ikke nået til at få planlagt, at jeg selv skal ud og cykle en time i skoven eller gøre et eller andet. Men jeg er begyndt at overveje, hvordan jeg gør. Så det skal nok komme. Det er vigtigt, at der er ikke nogen, der kan læse dine tanker. Det er vigtigt, at man fortæller dels, hvordan man har det, men også, hvordan man gerne vil have det. Og hvad man bekymrer sig om. Og det er bare med at få det ud af munden. Der er masser af folk, der gerne vil hjælpe, men de kan jo ikke hjælpe, hvis ikke de ved, hvad de skal hjælpe med. Så er det sådan, at man er eksperten i sit eget liv. Og man er også eksperten i den ramtes liv, i forhold til personale i hvert fald. Og for mit vedkommende, der har kendt Lone, siden vi startede i skole i 1961, så må man sige, at jeg ved jo rigtig meget om Lone. Så jeg er også ekspert i hendes liv. Og det er mig, der er der hele tiden. Det er mig, der fortæller, hvordan hun har det, hvorfor hun siger, som hun gør, hvorfor hun reagerer, som hun gør. For det ved jeg mest om. Det kan de professionelle altså virkelig bruge til noget. Og så gør jeg det, der er meningsfyldt. Jeg prøver virkelig på at gøre det, der er meningsfyldt. Og det giver sådan fred og en ro i sjælen at sige, jamen det giver jo mening det her. Altså. Hvis det var fuldstændig meningsløst, så ville jeg simpelthen ikke gøre det. Fordi så ville jeg bare gå og have det skidt med det. Men når jeg gør det, der er meningsfyldt, og prøver at gøre det rigtigt hele tiden, og vælge rigtigt hele tiden, holde mig til det valg, jeg tager, så er det, jeg kan kigge ind i spejlet og sige, det du går og gør, det er altså i orden. Og det giver altså, det giver ro og overskud på den indre betalingsbalance. Og så skal man gøre det for sin egen skyld. Ikke for alle de andres. Man gør det for sin egen skyld. Man gør det for at være et anstændigt menneske, simpelthen. Og det fungerer faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg har lavet en såkaldt padlet, der hedder pårørende, som indeholder en del links og henvisninger, artikler, billeder og i øvrigt også den her film. Og den laver jeg på en gang imellem. Så hvis du har et forslag til noget, der kunne ligge på, ris, ros eller noget, du gerne vil spørge om, så skriv endelig en mail til post@skoleole.dk. Jeg svarer så hurtigt jeg kan. Og ellers så kommer adressen på selve den her padlet her. Har du skrevet den ned, så har du adgang til noterne, kan man sige. Så jeg siger mange tak for i dag. Jeg er glad for, at det kunne lade sig gøre på den her måde, selvom jeg hellere havde været der. Men man skal tage nogle valg en gang imellem. Så held og lykke med det. Og så et sidste godt råd herfra.